Velkommen til en vigtig gennemgang af udfordringerne med synstavler til brug i lægepraksis og i sundhedspleje. Vi gennemgår de fejl og begrænsninger, der plager vor tids synstavler, og som fører til unøjagtige og ikke sammenlignelige synstestresultater. Og så fortæller vi dig, hvor og hvordan du kan løse dem en gang for alle. God fornøjelse! Udskift jeres synstavler snarest muligt. Hvad er problemet? Vi har brugt vores tavler her på klinikken i mindst 30 år. Og det er kun en screening. Ikke en videnskabelig test. Ja, og den screening afgør, om mulige synsproblemer bliver identificeret og henvist til behandling i tide. Så dette er vigtigt. Desværre opfylder mange synstavler på markedet ikke internationale standarder som ISO 8596. Dette fører ofte til misvisende synstestresultater, som påvirker folks synskvalitet og behandlingsmuligheder, og vanskeliggør sammenligninger mellem tavler og klinikker, både nationalt og internationalt. Selvom den logaritmiske skala har været accepteret i over 40 år, er implementeringen først lige begyndt. Siden 2017 har over 40 lande, inklusive Danmark, forpligtet sig til at bruge Logmar-skalaen for mere nøjagtige og sammenlignelige synstestresultater. Men håndhævelsen har været mangelfuld, men nødvendig. I EU er der dog nu endelig et voksende pres på medlemslandene for at udskifte synstavler til logaritmiske tavler. Når vigtige retningslinjer ikke følges, bliver synstavler produceret uden regulering. Hver producent designer og kalibrerer tavler på deres egen måde. Det afføder desværre betydelige forskelle og fejl i bogstav- og symbolstørrelser og tavledesign. Der er blandt andet ingen præcis vægtning mellem symboltavler og bogstavtavler, som tilsikrer, at vi opnår konsistente testresultater, uanset producent og typen af bogstaver og symboler, der anvendes. Hvis du gik og troede, du var på sikker grund med en CE-godkendt synstavle, har jeg desværre en dårlig nyhed til dig. En CE-godkendt synstavle er ingen garanti for korrekt design og kalibrering. Medicinsk udstyr i klasse 1 behøver nemlig kun at blive godkendt af producenten selv. Der forestår ingen ekstern uvildig godkendelsesproces. Mange CE-mærkede synstavler har desværre alvorlige fejl. Vi vælger at tro, at dette hovedsageligt skyldes, at de eksisterende retningslinjer ikke oplyses og håndhæves tilstrækkeligt af de nationale styrelser, såvel som internationale sundhedsorganisationer, overfor hverken producenter eller sundhedspersonale. Mange synstavler bliver fortsat produceret med endeløse rækker af bogstaver og symboler. Der bliver plads til flere og flere symboler eller bogstaver for hver linje, vi når ned over tavlen. Dette bryder med retningslinjerne, der kræver samme antal elementer per linje i en omvendt pyramide for at efterkomme den nødvendige crowding-effekt. At ignorere disse regler gør det umuligt at have korrekte og sammenlignelige testmiljøer på tværs af forskellige producenters synstavler. Det efterlader et bekymrende frirum til fortolkning for læger og sundhedspersonale og afføder alt for upræcise testresultater. Synstavlen ved min side er som mange andre faktisk CE-godkendt af producenten selv og sælges fortsat, på trods af sine mange og udtalte fejl. Det særligt uregulerede marked for synstavler til børn resulterer i symboler, der ofte ikke følger internationalt anerkendte retningslinjer for opbygning af symbolbaserede synstavler. Den pris børn betaler er unøjagtige og alt for positive testresultater, og dermed manglende henvisning til behandling for synsproblemer. I vores research finder vi synstavler med symboler op til 200% større end deres bogstavbaserede modstykker. Selvom størrelsesjusteringer faktisk er nødvendige, fordi symboler er kognitivt sværere at skelne end bogstaver, er disse justeringer alt for overdrevne. En god synstest bør selvfølgelig ikke have som mål, at barnet ubesværet kan se alle linjer på synstavlen, men bør give retvisende resultater og sikre, at børn med synsproblemer faktisk bliver henvist i tide til yderligere undersøgelse og behandling. Synstavler på markedet kommer typisk i standardafstande på 3 eller 6 meter. Med de fikserede afstande matcher tavlerne sjældent den faktiske mulige testafstand i konsultationen. Det stiller krav om spejle og eller resultatkonverteringer,
og det fører for ofte til omregningsfejl og eller unøjagtige målinger. Men faktisk er der ingen videnskabelig forskning, der tilsiger, at synstavler skal udføres præcis på disse faste testafstande. Uden at bryde nogen grundregler, kan afstand til tavlen være alt mellem 3 og 6 meter, så længe der tages højde herfor ved produktionen af synstavlen og målepunkt for testpersonen. De begrænsede synstestafstande, sammen med rigide fysiske dimensioner på synstavlen, begrænser placeringsmulighederne i konsultationsrummet. Læger og sygeplejersker må derfor ofte ud på gangen for at have en afstand, der matcher tavlen. På gangen mangler der dog ro, og der er desværre ofte betydelige distraktioner. En vægmonteret synstavle i voksen øjenhøjde skaber en problematisk vinkel ved testning af børn. Den skæve vinkel resulterer i forkerte afstande og opfattede symbolstørrelser sammenlignet med den kalibrerede afstand. Der findes faktisk belysningskrav til synstest, men mange udføres under utilstrækkelige forhold. Manglende baggrundsbelysning på synstavler gør dem sårbare over for skiftende lysindfald, lysstyrke og farvetemperatur, og det giver vilkårlige, svingende testresultater. Nogle nyere synstavler er udstyret med baggrundsbelysning, enten med en centralt placeret pære eller en LED-stribe rundt om kanten. Når sådan baggrundsbelysning bruges, fordeler den sjældent lyset jævnt. Og den er heller ikke i stand til at tilpasse sig den korrekte farvetemperatur. Dette forringer testmiljøet og fører til fejlagtige synstestresultater. Hos danske ISO Eyes har vi brugt de seneste 2 år på at udvikle og i samarbejde med danske læger og sundhedspersonale at gennemføre et stort antal tests af vores egne synstavler. Hundredvis af testpersoner har bidraget til, at vi nu kan præsentere et udvalg af synstavler og optotyper, der opfylder internationale og nationale retningslinjer på alle punkter, samtidig med, at de tilbyder løsninger på alle de problemer, fejlkilder og begrænsninger, vi har stået over for i over 100 år. Vi har forsket og tænkt os om og udviklet fleksible, æstetiske og brugervenlige løsninger. Kom ind og find din nye synstavle og find guider, der giver dig en nem og forståelig overgang til en verden af logaritmiske tavler og nøjagtige synstest. Vi ser rigtig meget frem til dit besøg på isoeyes.com. Hvis du har spørgsmål, er du mere end velkommen til at kontakte os via e-mail eller telefon.